Videoinstruktion. Windows Movie Maker 2011. Klipning og oprettelse af videoklip. Først startes Windows Movie Maker. Sådan. Så importeres det videoklip, man ønsker at redigere ved at klikke på dette ikon. Videoklippet markeres. Der klikkes på åbn. Og videoklippet er importeret ind i Windows Movie Makers tidslinje. Klik på Edit. Tag fat i skyderen på tidslinjen. Før den frem til det sted, du ønsker at foretage et klip. Klik på Split. Tag fat i skyderen endnu en gang og kør den frem til næste sted, hvor du ønsker at foretage et klip. Klik på Split. Klik på Home. Marker nu de blokke af videoen, du ikke ønsker med. Klik på Remove. Marker det næste, du ikke ønsker, der skal med. Klik på Remove. Du har nu det videoklip i din tidslinje, som du ønsker at gemme i en ny videofil. Klik på Save Movie og vælg Zoom 720, som giver en ret god kvalitet. Navngiv det nye videoklip. Og klik på Gem. Og dit nye videoklip er ved at blive oprettet. Sådan. Klik på Åbn folder. Find dit videoklip. Prøv at afspille det for at se om det virker. Og det ser jo fint ud. Du har nu prøvet at importere, klippe og gemme i Windows Movie Maker. Slut.